Pas på børnene. Brændenåren er varm med, ja? Kom til mor. Kom til mor. Det var sjovt, at han gør det med en vildt nejle. Ja, nu går der gode. Nå, han er helt stille. Kigger du nej på kaninen, hva? Nå, han møser mig imens. Ej, gør han slet ikke? Jamen, det er en tale med. Jamen, den er så sød. Den der del af det eneste, som jeg heller ikke er bange for. Heller ikke en skille. Den slikker mig nogle gange. Ja, og det er Amalie, prøv lige at kysse Holly. Amalie, vær lidt sød, når Holly krammer dig. Amalie. Amalie, se, hun vil kramme dig. Amalie, Amalie, tag lige imod din næse. Amalie, Amalie, vær lidt sød ved Holly. Kram ind for mig. Så kram, Holly. Kram ind for mig. Du sød, Holly vil kramme. Åh, oh, nu flyver de op i hovedet på mig. Er han bange, Michelle? Nej, det er mig, der rykker. Tænk, du kan finde ud af det, Michelle. Jeg vil være bange for, at man tog for meget neglen. Den der kanine, der er bare så stille. Jeg sidder med den hele tiden. Nå. Jeg sidder med den hele tiden. Var det din kanin? Var det din af mig? Hvad hedder den? Nå. Så hedder den samme som din mor. Hvor sødt. Hvad hedder din af mig? Eller Katrine? Hvad hedder din kanin? Buster? Pusling? Ja, pusle. Undskyld. Det er sjovt, Holly vil være med. Nå, er du glad for din kusine, Anne-Marie, hva, Maja? Ja, hun elsker. Hun elsker Anne-Marie. Anne-Marie skal ikke have flere. Vi skal ikke have flere børn. Du må være på vores... Kom op, vores børsdag. Det er da også unormalt, en kanin bare ligger så stille, er det ikke? Er det ikke unormalt, Simone? Jeg ved ikke, men de skal i hvert fald være sammen. Må jeg se den der, du har? Men det er fordi, du har sort bluse på, man kan næsten ikke se den. Nå. Altså, de tager mig en vinkel ind, og på min kanin, det er ikke det her. Det er utroligt, da. Jo. Tænk, at den bare ligger sådan. Jeg lige købte den nyt igen. Jeg gav 6 kroner på det her på eBay. Det er sådan, ej, har du kun gav 6 kroner? Det er pænt. Jeg vil godt betale lidt af, så jeg lige købte det nyt, men det gav jeg. Det er ikke det samme, jeg købte fra, så der gav jeg 11 kroner. Ja, det er også lidt meget. Ja, det er hyggeligt. Min har det. Hvad så, Brian? Har du vågen for? Hvad? Har du været udenfor? Ja. Nå, no, okay. Sådan, Katrine! Nå, hvor er du sød, Michelle. Så fik du lige blevet dyrlæge for en dag. Ja. Michelle er dyrlæge for en dag her. Hun ordner lige kaninernes negle. Du må gerne sidde. Ja, du må godt give lidt til at pisse på min fjord. Ja, du må gerne sidde med. Så nu kommer Thomas. Vi plejer at kalde den ostehaps. Ostehaps? Er den ikke sød, skal jeg? Holly? Okay. Vi sætter ham bare lige ned. Holly? Ej, er det rigtigt? Ja, det er fordi, så du sætter din skorbrug. Stop. Så armen, det er jo ikke hans arm. Det er bare nogen, der sidder ved det. Har du været nødt til at spørge? Ej, jeg skal lige se. Ej, nå, nu kom kaninen. Far, du skal lige se. Hun har klædt sin kat ud. Ja, det er da pakket. Nå, ja, det er det. Det er mixet. Det kostede 16 kroner på eBay. Ja, du har også kaniner, ja, ja, Michelle. Du gider dig bare, Simone. Ej, har du klædt din kat ud? Var Simone. Så blev det flere kaniner, eller hvad? Ja, det
Vil du stadigvæk... Nå nej, du vil ikke af med din kat, hvad? Nej. Er du træt af mig? Du er helt stille. Nu kommer kaninen og maser af den. Skal jeg prøve, så man kan købe kostymer? Ja. Okay, jeg er han sidder her. Det er sjovt, børn, de er altid glade for dyr, ikke? Ja. Ej, nej, stop. Hvad gør hun? Det må man ikke, skat. Den var kun af. Nej, nu fik den altså også min fod i hovedet. Stakkes kanin. Nå, den går altid meget, ikke? Det er roligt, skat. Den bider ikke. Ja, jeg har også haft de kaniner længe. Ja, I har da haft dem et godt stykke tid. Hej, hej kanin. Ej, hvad er du stor? Ej, den bider ikke. Ej, den er så blød, Anne-Marie. Det var bare snuset til min fødder. Fordi din fødder lugter, Stine. Ej, det ved jeg ikke, hvorfor den snuser til din fødder. Den bider altså ikke. Hvad? Tak.